Jeg hedder Jan Jørgensen. Jeg hedder Victor Axelsen. Og vi spiller begge to på det danske landshold og spiller herresingle og render rundt og møder hinanden i hele verden. Og i dag der skal vi møde hinanden under lidt andre omstændigheder. Jeg har taget en sort affaldssæk med. Og jeg har fundet lidt gaffatape. Som vi vil prøve at lave lidt sjov med her i handen. Jeg har prøvet det her før til Svenstrup, hvor jeg kommer fra os juleafslutning. Så jeg mener, jeg har en fordel her. Jeg tror, jeg tager den. Jeg har så ikke prøvet det før, så jeg må være lidt underdog, men jeg tror stadig på sejren. Man skulle ikke tro, at det gør så meget, men det gør faktisk helt vildt meget i forhold til, hvordan dit bevægelsesmønster det kommer til at være. Jeg kan ikke se, hvad Jan laver, og han kan ikke se, hvad jeg laver, når nettet det hele dækker til. Så det bliver sjovt at prøve. Vi spiller et sæt til 7. Så yes, lad os køre. Stillingen den er 0-0. Vi er ved at gå i gang, og jeg starter med at save. Sand! Nej! 1-0 til mig. Ej, for helvede, mand! 1-1. Pisslag. Kan slet ikke. Jeg lavede bare et ganske normalt krydslag, men det er jo for fanden ikke til at se, jo. Two. Hvor er det ærgerligt, det der. Det er fordi, poserne satte ringe på, altså. Jeg ser ingenting. Der taber jeg simpelthen helt udstyret. Det er vigtigt, det der. 6-4. Sæt og matchbold og helt lortet. Out. Jeg kan slet ikke se på nettet. Nej, jeg kunne faktisk bare dykke ned, han kan ikke se den. Hvor er bolden hen? Ja. Tak for kampen. Tak for kampen. Som jeg sagde til at starte med, så min erfaring fra Svenstrup-hallen og diverse juleafslutninger, den kommer til gode her. Og så lidt udstyr, der mikrofonen, der falder af Victors ud af lommen, så jeg er meget tilfreds. Ja, jeg vil også mene, at det er mit udstyr, der fejler og gør forskellen. Det er simpelthen der fejl, det der, ja. Så, men det var sjovt at prøve, og ja, jeg kommer stærkt igen næste år. Yes, det var det.